Er vi klar til Amazonas tur mere, far? Hvad siger du? Smil lige. Så er vi klar til udsejlingen af Amazonas. Er du klar, far? Ja, så er vi klar. Jeg ved, at jeg kan holde den. Så er vi klar. Skal du holde den? Nej, det gør du. Din telefon og din video. Så har du en video med dit kun. Se. Der er en krokodil der. Der står fødderne ind i hovedet. En krokodil, der kom frem. Den virker nu. Her har vi den sidste krokodil. Det er på den sidste krokodil på gamle dage. Men den er blevet smidt der på. Men det gik drivende galt. Se bare. Det bliver... Se bare. Jeg er klar her. Her har vi en indianer, der er blevet druknet. Ej, indianerne står der. Der er noget bobler der. Lad os se. Her har vi krokodillefaren af vågner. Og det maler. Og her har vi indianerne er gået helt fandme i stykker. Hvad så er det fra? Ja. Her har vi Juan Baidondi og sidder og pisker. Og her har vi en skelet. Skelet? Ja, kan I se det? Og nu kan vi se ham nu, Juan Baidondi. Sesam, sesam, luk dig op. Skal jeg filme, Magnus? Skal jeg filme? Nej, og til den går i stykker. Skal jeg filme? Nej, jeg gør det. Se, den er gået i stykker, far. Her har vi krokodillen og fiser. Husk at se, hvor du filmer hen. Husk at se, hvor du filmer hen, Magnus. Han kommer bare telefonen nogle gange ned igen. Der er en slange der. Og her har vi pedalerne. Det er ham der er gået i stykker. Så er fisken der. Og her har vi fiskedagen og putter med fisken. Og her har vi der er nogen, der har fanget en stor abe, og her har vi en krokodil klar at åbne munden, og det gør den. Og der er en, der skyder med gevær. Og der er en kæmpe abe. Og her har vi en babyelefant, der sprøjter med vand. Og bilen der.
Og der er lige en indianer derovre. Husk at kigge ind, hvor du filmer. I stedet for. Og her har vi et katmarn, der hygger sig med sin frugt. Husk at se på det. Her har vi alle uhyggelige ting. Hvad der er sket her. Her er et skelet af mega død. Og her har vi den. Den er død. Der lå et skelet, men det gik revne galt. Og fanden lort. Og her har vi en spanierdøgn. Der har vi en mand, der er blevet et af en edderkop. Ligesom at vi skal ud i vandfaldet, så fanden stopper det næste. Nu har vi en 2 kædnærende dinosaurer. Og der er en indianer der. Ja. Og her har vi, der er en ranger blevet til fange af en 3-hovedet krokodille. Og her har vi en mand prøve at overleve, men det kan han ikke, fordi han er næsten død. Og min mand er død. Der er mange ting, der virker i dag. Ja, men han mistede ildet den 3-hovedede krokodille. Og det her, det er et andet skib. De prøver at stikke af, men det gik fucking galt. Resterne af soldaterne er næsten døde. Nej, ikke endnu. Her har vi en mand med en skyder. Skal vi prøve igen? Så er vi tilbage til civilisationen og se i næste video. Hej hej.